Min navn er Emil, men I kan mig for Mr. One. Og i dag, der skal vi simpelthen spille noget survival games. Jeg har lige uploadet episode 2 af Death One, som jeg lige før lavede. Så ja, der er lige kommet noget op på min kanal. Ja. Men vi venter jo bare på, at det er klart. Jeg synes, det er meget sjovt at uploade noget. Så, ja. Der er bare en begrænset tid, når jeg vil, og når jeg kan. For eksempel, at jeg går i min skole, så nogle gange så går der ballade, så kan jeg ikke andre gange, så vil jeg bare ikke andre gange, så ser jeg bare YouTube. Så det er ikke så tit, jeg uploader videoer igen. For tiden. Hvis der er nogen, der gider at like mine videoer, så vil jeg helt klart lave nogle flere hele tiden. Så kan jeg sikkert finde en masse plads, hvor jeg sådan gider det. Wow. Der er vildt mange ting her. Så nu håber jeg på, at jeg ikke dør. Smoke weed every day. Smoke. Altså. Damn, girl. Jeg spiller på HiveMC. Jeg kan godt anbefale den. Det er den samme server, som jeg spiller Death One på. Så. Damn. Der er flere chests der. Altså, hvis de har ikke lige taget dem her, så er den her også taget. Jeg ved det. Det var den så ikke. Så kan jeg tage det. Ja, det er meget sjovt at sidde og spille det her survival games. Der er andre server, jeg også skal spille på. Det er bare lige fordi, jeg sidder inde på HiveMC, så hvorfor jeg bare spille derinde. Eller herinde hedder det jo så. Så. Get the fuck out of here. Ja. Smoke weed every day. Danke. Hvis jeg bruger sådan et strategispil, sådan et hvor vi ikke ligesom, hvor I kan komme i first person, hvor I sådan er, ligesom i, hvis I kender Escapist, hvis den er ovenover, så kan jeg godt anbefale, hvad hedder det? Good Game Empire. Hvad det hedder jeg? Det kan jeg godt anbefale, ja. Så kan I være med i en alliance, hvor I så bare kan spille jo. Ja, der fik jeg lige noget mere armor. Nice. Så. Wow, I'm skilled. Okay. Jeg tror, han har et kit. Jeg mener, at man kan få kits. Ikke K-I-D-S, men K-I-T-S. Ikke D. Der er T og et D forskel. Bare bow, mand. Ikke bag, men bow. Ja, det går. Godt. Det har vi bare hørt. Okay. Nå, kom. Er der noget hernede? Ja da. Jeg hader virkelig bare sådan noget der. Jeg smider de her ting. De er lidt også bare ubrugelige. Så det er sådan, jeg kan holde den der gider ikke have den der. Sådan. Så. Der var ikke så meget. Fisken gad jeg ikke lige at tage. Det er en fisk, der kan stikke. Så vil jeg hellere tage sådan en her. Kogt fisk. Fish. Hvad hedder det? Sådan kogt? Nej. Sådan. I hvert fald en færdig lavet fisk. Hvis jeg hørte et eller andet metal heller, fordi jeg har nogle cola ved mig. Cola Zero, så det er dem. Jeg har drukket dem, så de står der bare. Det er
irriterende. Men det er også okay, der sker ikke så meget ved. Kan vi komme derop? Den der helikopter. Den der ting. Den der flyverting. Hvis ikke det er en helikopter, så er det sådan en, der kan komme i luften. In your propeller. Ja, det er blevet til. Spiller liv. Spiller tid. Der er ikke så mange inde. Der er ikke så mange. Lige meget. Er der noget, der blev taget? Der var det en bone. Der skal også være et ben på dansk. Der var det noget hvide. Weed på engelsk. Smoke weed every day. Jeg synes, det er bare sådan en sang generelt. Der er ikke så meget herinde. Smoke weed every day. Come on. Det er de jeg taget. Det er det med. Det ser ud til at jeg lige har fundet en masse mad. Det er det 26 hunger, altså dem her 26 dem. Nu er det kun 25. Mountain Deep. Hvad skal der ske? Hvad skal der ske? Hold da helt op, når video bliver lang, og jeg bare sidder og gør sådan her. Kan vi ikke få noget PvP? For en gang skyld. Smoke weed every day. Så jeg ved, om I gerne vil se PvP. Og der kom min far, hvis jeg vil, tro. Nice. Så hvis vi har sådan en bip bip, så er det bare min far. Det var så alarm. Og ja, vi har en alarm på vores hus. Oh yeah! Så I kan bryde ind i det. Hvad sagde jeg? I'm just saying. Er den her? Lige meget. Hvad er der her? Ja, det er lort. Ja, I kan ikke bryde ind i vores hus. Det er bare sådan et hus. Jeg kan lide den derfra. Ja, det er sådan et hus, I går. Det kan I ikke bryde ind i. Ja, det er bare smart. Hell yeah. Smoke weed every day. Der har jeg været her. Nej, jo. Har jeg? Jeg går gerne et sted hen. Ja. Er der noget her? Er der en kiste? Nej, det er virkelig forvirrende det her. Det må jeg skulle sige. Kiste. Der var ikke noget. Øj, for I skal ikke gå derned. Nu skal jeg vise jer hvorfor. Det er det der. Det skader egentlig ikke rigtigt. Men til gengæld så sidder jeg fast nu. Ej, hvor nice nok. Der er vist en måde at komme op på, jeg ved bare ikke hvilken. Og jeg er selvfølgelig vent lidt. Derop. Jeg kan bare komme op i hjørnet der. Easy. Okay, så der er 10 sekunder til Deathmatch. Jeg er slet ikke klar. Jeg har den bue. Jeg ved med, at der er nogen, der har mange bedre ting. Hvor han lægger ham der. Så. Jeg gemmer bare lige så der kun er en tilbage, så kan jeg snuppe de ting der, for det døde af. Faktisk, ja. Ikke noget frygteligt godt. Come on. Oh. Ja, I'm også ham der.
Han holder jo sammen med ham den anden der. Jesus. Så jeg er fast. Enjoy Steve. Jeg skal følge de andre. Jeg koncentrerer mig, så jeg holder lige øje med ham. Han døde. Ja. Så er med nogle af de andre. Kom nu, spectator mode. Så kan vi gå ind og i dem. Nå. Hvis du kunne lide videoen, så var det bare dejligt, og så ses vi bare næste gang. Hej hej.